Goddag og velkommen til Grin med selvforsvar. I dag vil vi vise jer 5 teknikker. Og de er meget nattige. Nå, min veninde Natasha her, ikke også? Hun er sådan super duper. Og hun vil lige fortælle jer en lille smule om det, før vi begynder. Ja, vi skal have det orange bælte, og vi er bange for at dumpe, så vi vil lige gøre det her en lille... Ja. Vi er gode til at dumpe. Nå, nu kan I se Grin med selvforsvar. Første øvelse. Vi skal lige tegne det her op, så I kan se det. Sådan der. Det var bedre. Sådan. Jeg kan ikke huske det. Nå, vi prøver igen. Jeg angriber hende med en saks. Det er meget farligt. Nette den uovervindelige har vundet igen. Men det var den første teknik. Klar til den anden teknik, mine damer og herrer? Nu angriber jeg Christina med en saks. Hvor er jeg henne? Der. Der er det der. Er I klar? Og næste teknik, mine damer og herrer. Det kan ikke være, men jeg ved nu at gå nedad og nedad, og til man falder. Og så anden teknik. Anden teknik. Se, nu kvæler jeg. Jeg tror lige, vi vender til der webcam. Sådan der. Det var bedre. Mine damer og herrer, jeg kvæler hende nu med en enkelt hånd. Tro mig. Tredje teknik. Nu kommer vi til fjerde teknik. Hun tager mig om håndledet med begge hænder. Jeg griber fat i mit håndled, tager den og giver hende en vis. Femte teknik, mine damer og herrer. Kom i gang. Mine damer og herrer, hun har gjort det igen. Ja, jeg har gjort det igen. Som I kan se, ligger Christina dernede og er ved at dø. Jeg dræber dig! Tekniske problemer, mine damer og herrer. Tekniske problemer.